Her på Tommerup Efterskole, der har vi en rigtig god dramalærer. Han hedder Søren, og han er dygtig. Ham skal vi ind og møde nu. Søren, hvad sker der egentlig for at have teater her i 2018? Kan vi ikke bare sådan bruge YouTube og sådan? Nej, det vil virkelig være nederen. Nej, YouTube er jo fint som underholdning. Teater, det er hele vejen rundt om en, inden i en. Gør noget ved en. Altså, man bliver fysisk anderledes tilpas, når man har teater. Ja, men altså, hvad får man ud af at have teater her på Tommerup Efterskole? Man bliver klogere, man udvikles, man bliver nok også mere sikker på sig selv, tror jeg, fordi man overskrider nogle af ens egne grænser. Du nævnte der turnénoget. Hvad er det for noget? Det er noget, I snakker meget om. Jamen, det er et samarbejde mellem musiklinjen og teaterlinjen, hvor vi sammen laver en forestilling, som vi tog ud og optræder med. Søren, kan du egentlig ikke lære mig nogle sådan vildt fede teatertricks? Jo, måske skulle du være en kat, Katty. Har du prøvet at være en kat? Du er nødt til at skal ned på alle fire. Så skal du bare være sådan en kat, du ved, sådan være rigtig katteagtig. Sæt dig ned. Ja, lige præcis. Det lyder meget rigtigt, Søren. Tak. Det er fantastisk. Sådan! Ja!